Nick Rasmussen, en rigtig, rigtig god periode har vi været inde i med sejre de sidste to kampe. Nu skal vi ned på jorden igen. Hjemmebane mod Ribe Esbjerg mandag kl. 20. Kan du ikke sætte et ord på den? Jo, vi prøver at se, om vi kan holde snuden i sporet. Vi ved jo, vi kommer mod et rigtig, rigtig godt hold, som er lige er ved at organisere sig lidt anderledes, end de gjorde hele tiden, efter de har mistet deres forsvarskommentar til Jakob Heine til Flensborg, så de er lige i en periode, hvor de skal finde sig selv igen. Men det er jo et fantastisk godt hold der, som er sat sammen med gode skytter, meget, meget dygtige fløjspillere og meget, meget rutineret målmandspar. Vi havde godt styr på Ribe sidste sæson, eller vi tabte i hvert fald ikke nogen opgørende til dem. Hvad var hemmeligheden bagved det? Nej, det var to meget tætte opgør. Vi vandt her på fælden og spillede uafgjort derovre. Jeg synes, at ja, det var to kampe, der kunne have vippet til begge sider. Nu var det så også, der havde overhånden i sidste sæson, og det håber vi selvfølgelig, at vi får mod dem igen i år. Hvad er det, der skal tippe til vores fodbold? Ja, vi skal fastholde vores spilsikkerhed angrebsmæssigt, og de forskellige varianter, som sidder bedre i skabet. Hvis vi skal fastholde det, hvis vi kan fastholde den sikkerhed, så tror jeg, der ligger gode muligheder for at hente to point.